to someone special. Jeg vælger den ikke bare roligt. Jeg hedder Gøtne. Nej! Jeg tager den lige ud. Den hører bare musik. Hej alle sammen og velkommen til den her video her, som i dag er den 11. december. Og i dag har jeg min lille girl med, som er min pommeskuel. Hej. Og vi sidder lige nede på min efterskole, fordi der er rigtig mange af jer, der har spurgt, hvorfor jeg ikke filmer noget sådan noget på min efterskole før. Det gør vi i dag. Og i dag skal vi lave noget, der hedder The Humming Challenge. Sådan noget, hvor man sådan får en sang i ørerne, så skal man nynne den, og så skal den anden gætte, hvad for en sang det er. Og vi laver den sådan en juleedition, så det bliver med julesangen. Så først så skal Line nynne 5 sange, som jeg skal gætte, og så bagefter skal jeg nynne 5 sange, som Line så skal gætte. Lad os bare komme i gang. Vi er for meget til dig, julemand. Det er rigtigt, Anna. Et point til mig, mand. Jeg er klar. Ludvig og julemanden. Nu bliver den lidt svært, tror jeg. Ja, jeg er klar. Hvad er det, jeg troede ikke, du kendte det. Du er mest med Mikkel og guldkortet. Det er det, da. Den er fucking god. Den her tror jeg ikke, du kender. Jeg ved det. Jo, lige om lidt gør du. Så prøv lige. Jeg er helt blank. Skal jeg sige det? Ja. Den hed hov. Fuld af jul. Nej, det kan jeg sgu da ikke fra jul i Valhall. Jo, jo. Prøv her. Nå, ja, det kender jeg godt nu. Er det noget med jul i Valhall? Nej. Jeg ved det ikke! Jo, Anna! Jeg ved det ikke. On the road to jul. Kender du ikke den? Nej. On the road to jul. Den kender jeg ikke. Det er bare så rosk. Jeg fik 3 point ud af 5. Nej, det er eventyr. Nej. Ja, det er jul i hvert fald. Gør I måneske? Ja, ja, det er sgu da. This year to save me from tears, I give it to someone special. Okay. Jeg har 3 point. Ja. Det er Julian Kora. Ja. Du har allerede vundet, mand. Jeg vil have det 5 point. Du må pusse mit klaver. Så lyder det godt. Det lyder godt. Så lyder det godt. Det er mistletoe.
But I can't stop staring at your face. Ja, det er du, har fået alle 5 point, man. Jeg er the master. Det var vores afsnit i dag, og Lady Girl vandt stort. Så det, nu er det pommes, hva'? Ja, så giver du pommes, det synes jeg også. Min pommes girl. Jeg spiser altid pommes, alt for mange, alt for tit. Men det var altså den her video her, og i morgen, det er min fødselsdag. Og nu skal jeg faktisk have min girl. Men det var i hvert fald det afsnit her, og vi ses egentlig bare i morgen til min fødselsdag. Så ja. Hej hej. Hej hej.